Hej, det er Lone fra Grå Kunst. Jeg vil i samarbejde med Stof & Sy gerne præsentere jer for Premiere Plus nyhedsbrev august 2016. Vi starter med Inspired Icons, og her skal vi ned i vores tråddatabase. Jeg klikker lige på den, så den kan blive åbnet. Og det, jeg gerne vil vise jer i dag, det er, hvordan man kan skifte navn på en tråddatabase. Det kan være, at man har fået stavet navnet forkert, eller som her, jeg helt har glemt at give den et navn. Så kan jeg gå ind her på det midterste faneblad, My Thread Databases. Gå over og markere tråddatabasen. I kan være opmærksom på, at den øverste, den der hedder My Threads, den der er lavet fra programmets side af, kan vi ikke ændre navn på. Men alle dem, vi selv laver eller har lavet, kan man gå ind og ændre navn på ved at markere den. Og gå herover på den her lille ikon, der hedder Rename Database. Sådan, så kan jeg gå herind og ændre på navnet, og så er navnet blevet ændret på den database. Så har du brug for at ændre af en eller anden grund, årsag ændre navnet på en af dine tråddatabaser, du selv har lavet, så ind i din tråddatabase, ind i det midterste faneblad, herover markere, og klik på Rename Database, skift navn og OK, og så har du simpelthen fået det navn, du forhåbentlig gerne ville have ændret din database til. Det næste, jeg skal vise jer, det er inde i vores Design Creator, eller Create, som det jo hedder i dag, modulet. Så jeg klikkede lige hernede på blomsten, og så starter jeg bare lige for den her sags skyld, bare et nyt design med uden noget billeder, og jeg kører lige igennem, sådan. Vi starter jo altid inde i Draw, men jeg skal hen på fanebladet Home, til det, jeg gerne vil vise jer nu. Og det er den kategori herover, der hedder Insert. De sidste mange gange har vi arbejdet over i de tre Create-faner, men den her gang skal vi prøve at indsætte noget, der allerede eksisterer. Altså indsætte en eller anden form for eksisterende designs. Den første mulighed heroppe, den hedder simpelthen bare Insert. Og her indsætter man et eksisterende IDO. Broderi, altså et broderi, som, eller en fil, som ikke er blevet til et broderi, en fil, der ikke er et broderifil, men en arbejdsfil. Og her er også mulighed for at indsætte de CAN-filer, du muligvis har lavet i tidligere versioner af programmet, altså fra 3D, 4D og 5D, hvor vi arbejdede med CAN-filer, eller de IDO-filer, der er lavet i 6D, eller her i Premiere Plus programmet. IDO og CAN-filer er altså filer, som er arbejdsfiler, hvor filer man kan arbejde videre med, filer der ikke er klargjort til at blive broderifiler. Den næste hernede, det er Insert Lettering, altså indsætte bogstaver. Og her har vi mulighed for at indsætte alle de bogstaver fra alle de kategorier, vi har i den almindelige embroidery. Vi har også mulighed for at indsætte alle de forskellige fonttyper. Den eneste ulempe, der er ved at gøre det herinde, det er, at vi kan ikke se, hvordan skrifttyperne ser ud. Der er vi nødt til at skal ind i vores almindelige embroidery for at se under letters, hvordan ser de forskellige skriftfonte, skrifttyper ud. Men når vi ligesom har fundet ud af, jamen jeg vil gerne have den, der hedder Fun og Bell, Så kan jeg gå herover, og så kan jeg vælge kategorien Fun og vælge den, der hedder Bell. Sådan, og så har jeg mulighed for at indsætte de forskellige bogstaver her, eller ord, eller hvad det nu skal være. Hvis jeg gerne vil have et L ind i den størrelse, der hedder 35, Insert, og så får jeg et L ind i den størrelse der, som er lavet færdig. Og så kan jeg arbejde videre med den herfra. Det er et stort fremskridt i forhold til, hvad vi kunne tidligere, hvor vi var nødt til, hvis vi skulle lave et broderi selv, hvor vi gerne ville have bogstaver med ind, så var vi nødt til først at lave broderiet herover i Create, og så flytte det over i Embroidery for at sætte bogstaver ind, eller tekst ind. Nu kan vi lave både broderi og tekst i en arbejdsgang herinde i Create, så det er en kæmpe fordel, vi har fået her. Den næste mulighed,
er lige så fantastisk som som at kunne indsætte broderi eller indsætte bogstaver, det er, at vi nu kan indsætte superdesigns, og det er igen de samme superdesigns, som vi har herinde i fanebladet superdesigns i embroidery. De ligger også nu herinde i vores create. Vi har alle de samme kategorier, og vi har alle de samme. Se, her er de alle de samme superdesigns, som vi kender fra embroidery, og her kan jeg vi igen indsætte lige præcis det superdesign, vi ønsker, og så kommer det ind her, så vi kan bruge det som en del af et broderi, vi er i gang med at lave. Super smart, vi kan gøre det her, indtil vi kan lave hele vores broderi i en arbejdsgang, så vi ikke skal sidde og flytte frem og tilbage imellem Create og Embroidery-modulerne. Og det samme her med, at vi kan indsætte et broderi, et helt eksisterende broderi, færdigt broderi, enten et vi tidligere har lavet og gjort klar til at brodere, eller et af de mange broderier, vi har i vores program, kan vi nu også indsætte her, imens vi har mulighed, eller hvor vi har mulighed for at arbejde videre med det, når vi selv laver broderier. Det er super smart, at vi har fået de her muligheder. Vi har også fået mulighed for hernede med at indsætte et express design. I løbet af den proces, det er at lave et broderi, kan vi faktisk gå ind og indsætte et større eller et mindre express design, altså et design, der bliver lavet ud fra et billede eller en tegning. Det har vi ikke tidligere kunnet gøre på den her måde. Der har vi ligesom skulle lave express designet som det første, og så derefter arbejde videre. Nu kan vi sætte det ind i, imens vi er i gang med at arbejde. Så også her har vi fået en kæmpe fordel fra de tidligere programmer. Det sidste tip for i dag er grupper og ikke grupper. Hvis du har markeret mere end et broderi, så vil du opdage, at vores program det går ind og samler de grupperede broderier med en stiplet linje med orange hjørner, og hvor man kan se de individuelle broderiers selection box som sådan en eller anden form for skygge spøgelsesboks inde bagved. Den her midlertidige gruppering af flere broderier gør, at man kan flytte hele gruppen af broderier. De er ikke combined, som vi kender fra tidligere programmer og også kan gøre på nuværende eller i det her program, men de er ikke combined, de er bare samlet i en gruppe af flere broderier. Det er en midlertidig gruppering. Vi kan se her, at der er en stiplet linje her udenom. Hvis jeg afmarkerer og går ind og markerer et enkelt broderi herinde i, så kan jeg gå ind og flytte det her enkelt broderi som tidligere, eller kan flytte et enkelt broderi ad gangen. Hvis jeg går op og trykker på gruppe heroppe eller group, så skifter markeringen herude omkring til en fast linje. Hvis jeg klikker udenfor, så kan jeg ikke gå ind og vælge et enkelt broderi som sådan. De her de er mere eller mindre permanent midlertidigt låst sammen. Jeg kan til gengæld gå hen og trykke på den her Restrict Group, og så kan jeg få de enkelte broderidele låst fri af min gruppering, sådan så jeg kan gå ind og ændre på enkelte broderier i en broderigruppe, altså i en samlet mængde af broderier. Når jeg har afmarkeret den der Restrict Group igen, så bliver det hele samlet til en gruppering. Det er stadigvæk ikke combined. Jeg kan stadigvæk gå ind og arbejde videre med de enkelte dele, enten ved at ungruppe eller bruge Restrict Groups. Hvis jeg går ind og combiner, så har jeg låst alle de her små individuelle broderier, broderidele sammen til ét
broderier, jeg kan prøve at combine her. Så kan I se her, at nu bliver det til et broderi, selvom jeg markerer. Så er der ikke flere små skygge dele af et broderi herinde i. Går jeg tilbage, nu kan I se, der ligger mine skygge dele herinde. Det er en gruppering. Jeg kan ungroupe, så får jeg den stiplede linje, men det sidder stadigvæk sammen som en gruppering. Så jeg kan arbejde med hele gruppen på en gang. Jeg kan også gå ind, og så kan jeg markere for eksempel de her to broderidele. Nu er det dem, jeg gerne vil arbejde videre med, eller nu sidder de her to rigtigt i forhold til hinanden, så nu vælger jeg at gruppere kun de her to. Sådan, og så kan jeg arbejde videre med nogle af de andre dele herinde i, men de her to, min måne og min tekst, de bliver ved med at forholde sig til hinanden, som jeg nu har bestemt, de skal grupperes. Det er en kanon smart mulighed, vi har fået her, men man skal nok lige arbejde lidt med den. Jeg skulle i hvert fald lige vende mig lidt til den her måde at arbejde på, med at vi kunne gruppere og afgruppere og restrict groups, og hvordan de her tre grupperingsmuligheder, de arbejder i forhold til hinanden, og hvad det egentlig er, det betyder. Så jeg kan kun anbefale jer lige at gå ind og prøve at samle nogle forskellige broderi elementer og prøve at arbejde med de her tre grupperingsmuligheder og se, hvad de gør i forhold til hinanden og i forhold til den mulighed herover, der hedder combine, og hvor de har deres fordele og deres ulemper i forhold til hinanden. Det er i hvert fald en sjov måde at arbejde på, og det gør, når man lærer de her muligheder at kende, så gør det at sammensætte flere broderier til et stort samlet broderi til en meget lettere, synes jeg i hvert fald, til en lettere proces. Det var juli, det passer ikke. Det var august måneds nyhedsbrev. Jeg håber, I har fået noget ud af det, og om ikke så lang tid, så vil jeg vende tilbage med det næste nyhedsbrev.